Franka Mortensen. Erkender du dig skyldig? Jeg ved ikke, hvorfor jeg er her. En relation til Franka Mortensen. Hun er den lokale grøntsagshandler. Jeg søgte job på sin forleden dag. Hej, jeg kunne godt tænke mig at søge job hos jer. Desværre der er ikke nogen job. Måske på et andet tidspunkt. Blev du vred, da du ikke fik jobbet hos grøntsagshandleren? Vrede er et godt motiv til mor. Hvad snakker du om? Men apropos grøntsager. Under 2. verdenskrig, der var der stor mangel på grøntsager. Hvad har det med sagen at gøre? Hvad for en sag? Mor på Franka Mortensen. Ja, Franka Mortensen, hun er lidt irriterende, men hun fortjener sgu ikke at blive dræbt. Nå, Per. Hvad er så din relation til Franka Mortensen? Jo, men altså under 2. verdenskrig, der var der stor mangel på grøntsager. Jeg kan ikke huske så meget, men grøntsagshandleren, den var jeg meget sur på. Og Franka Mortensen, hun er grøntsagshandler. Så jeg kender hende, fordi hun er grøntsagshandler. Jeg mødte hende for første gang forleden dag. Hvor var du under 2. verdenskrig? Jeg havde brug for grøntsager dengang. Hvad taler du om? Dengang jeg var soldat under 2. verdenskrig, jeg manglede grøntsager. Per, er du sådan af på alle grøntsagshandler? Hvem er Per? Det er dig. Jeg hedder Liv. Var det ikke Nadja? Nej, mit navn er Liv. Hvad er så din relation til Franka Mortensen? Har du en slikkepinde? Nej, jeg har ikke nogen slikkepind. Vi er i gang med at opklare den. Yes, jeg skal lige nyse. Prosit. Tak. Hvem er du? Hej. Hvem er det? Indgangsdagen. Nå, okay. Så, tilbage til Franka Mortensen. Hvad er din relation til hende? Det er hende, grøntsagshandleren. Ja, jamen jeg var derhen forleden dag. Jeg ledte efter min mor. Har du set min mor? Virkelig? Er du her igen? Jeg er først kommet ind i din butik nu, men har du set min mor? 17 år gammel. Leder efter din mor. 17? Jeg er 10. Nadia, jeg orker simpelthen ikke det her. Hvem er Nadja? Jeg hedder Liv. Vil du være sød og forlade min tid? Jamen, jeg leder efter min mor. Tag en tomat og gå. Jeg kan ikke lide grøntsager. Det er ulækkert. Så gå. Du er en grøntsagsbutik. Har du ikke nogen slikkepinde? Nej. Det er dårligt. Dårligt. Nadja, Per, hvem end du er. Mit navn er Abu. Når du ikke ved. Hvad mener du? Og hvad er så din relation til Franka Mortensen? Altså, jeg skal lave grøntsagssuppe til min familie. Hvem er Franka? Grøntsagssuppe skal jeg lave til min familie. Men jeg skulle købe tomater. Det er for dyrt. 5 kroner. Det er også Franka Mortensen, ikke? Nå jo. Hvorfor er der så mange rådne grøntsager? De er ikke friske. Nadia, hvad laver du her igen? Nadja, jeg er Abu. Jeg skal lave grøntsagssuppe til min familie. Hvorfor koster den tomat 5 kroner? Den er fin. Hvorfor er den agurk? Det er tomat 5 kroner. Det er alt for dyrt. Nadia, det her er ikke sjovt. Hvorfor er du her igen? Nadja, jeg hedder Abu. Jeg skal lave grøntsagssuppe til min familie. Jeg leder efter nogle gode tomater. Du har ikke nogen. Du har kun den her til 5 kroner. Det er dyrt. Det er agurk. Nadia. Dårlig grøntsag. Gider du give mig min tomat? Nej. Og efterhånden har opbygget en masse vrede mod Franka Mortensen. Først vil hun ikke give dig jobbet, så vil hun ikke, så gav hun dig ikke grøntsager under 2. verdenskrig. Så kan du ikke lide grøntsager. Og så prøver hun at sælge dig en tomat til 5 kroner. Altså, jeg ville bare have et job, og hun sagde nej. Men alt andet kender jeg ikke til. Hun begyndte faktisk at være vildt underlig og aggressiv, og jeg forstår ikke hvorfor. Hvad snakker du om? Nadia, du må ikke få jobbet. Ungdom, nu til det. Dengang du blev nægtet jobbet. Hvad snakker du om? Da du søgte job hos Franka Mortensen, grøntsagshandleren. Altså, jeg er 10 år. Jeg ved ikke, om jeg godt kan få job hos en grøntsagshandler. Jeg kan ikke lide grøntsager. Hedder grøntsager. Jeg vil sigte hende igen et par dage efter. Oh my god. Nadia,
scannet DNA'et. Hun er skyldig. Og efterhånden har fået opbygget en masse vrede over Frank og Morten. Så skup. Okay. Lad mig kigge på mig. Jeg kigger ikke på dig. Så det var anden gang, du blev afvist. Anden gang, du blev ikke et job på. Hvad er det, jeg skulle sige? Var du bevæbnet nu? Det skulle jeg sige. Okay. A poo. A poo you too.